Hej og velkommen til endnu en produkttest her på androidforum.dk. Vi skal i dag kigge lidt nærmere på denne her lille sag fra Samsung Galaxy 5. En af de mindste Android-telefoner lige nu. Skærmen er på 2,8 tommer, og hvis man tager og sammenligner for eksempel med en HTC Desire, så kan man se, hvor lille en telefon Galaxy faktisk er. Design er på 3,7 tommer. Galaxy 5's design er inspireret af Samsungs copy-koncept. I toppen har vi her mini jackstikket, et standardstik til earplugs. På siden sidder volume op og ned. Så har vi her dækslet, der gemmer på, hvis jeg kan få det op, på mini USB-stikket. Det er så her, man tilkobler lader og PC. I bunden har vi alle knapperne. Der er en søgeknap, en tilbageknap, en home-knap og en menuknap. Her har vi så navigationsknapperne, og i og med at telefonen er så lille, så har Samsung valgt at sætte telefonfunktionsknapper på, det vil sige ring op og læg på, og læg på fungerer samtidig også som tænd- og sluk-knap. Bagpå sidder kameraet, som er på sølle 2 megapixel, men det kommer vi ind på senere. Som nævnt før, så er Galaxy 5 her udstyret med en 2,8 tommer skærm, og som touchmobil så er vi ved at nærme os smertegrænsen. Har man f.eks. lige så store pølsefingre som jeg har, så kan det være svært at navigere rundt på så lille en skærm. Et eksempel er tastaturdelen. Bruger man det store tastatur, så kan det være svært at ramme de små bogstaver. Man kan vende telefonen om, så bliver bogstaverne lidt større. Eller man kan vælge at bruge gode gamle T9-tastatur, så får man flere bogstaver på større knapper. Samsung har i forbindelse med skærmens størrelse valgt at kompensere lidt ved at give Galaxy 5 hele 7 homescreens. Det vil sige, at man har her 7 skærme, man kan indrette og placere ikoner og widgets, som man har lyst til. Galaxy 5 her kommer med FM radio, og det fungerer på den måde, at man skal bruge headsettet som antenne. Derudover så er der GPS, så man kan bruge telefonen som en GPS-enhed, for eksempel til bilen. Og ja, så er det famøse kamera. Et 2 megapixel kamera uden autofokus, det er lige med et totalt ubrugeligt kamera. Kvaliteten af billederne, som kameraet tager, er decideret ringe. Og ja, vi kan ikke rigtig se meningen med det her kamera. Det er selvfølgelig et stort minus. At surfe rundt på internettet med Galaxy 5 er selvfølgelig begrænset af skærmens størrelse. Når man åbner browserdelen i Galaxy 5 her, så vil den side, man vælger at load, blive vist i hele skærmbilledet. Så lige nu er siden ulæselig, og for at kunne komme til at læse, så skal man zoome ind, og det kan man gøre ved at dobbelt-tap, og så vil sidens tekstindhold tilpasse sig skærmen. Der er ikke nogen multitouch-funktion i Galaxy 5 her, så for at zoome, så skal man bruge zoom-knapperne hernede, eller også så skal man lave et dobbelt-tap. Selve zoom-funktionen kører rimelig glat, det går stærkt, og det gør generelt hele browserdelen, så der er ikke noget at komme efter. Ønsker man en meget lille smartphone, og skal det være Android, så er Galaxy 5 her et rigtig godt alternativ. Telefonen kommer i ægte Samsung-kvalitet, den virker overhovedet ikke skrøbelig eller billig på nogen som helst måde. Selvom telefonen har sine hardwarebegrænsninger, så har Samsung formået at lave en hurtig telefon, og hvis man lægger mærke til det, så kan man se, at der er live wallpaper. Det ser man faktisk kun i Android topmodellerne. Men det har Samsung formået at sende med Galaxy 5. Galaxy 5 har stort set alt, hvad en Android-telefon kræver. Der er som sagt det elendige kamera, men så er der også GPS og FM radio. Og ja, telefonen er ekstremt billig. Cirka 2.000 vejledende udsalg. Og man får faktisk rigtig meget smartphone for pengene.